Her skal jeg vise jer, hvordan man besejrer den drage. Nej, med Hackman. Ja. Og hvis I gerne vil vide, hvordan man får hacket, så er det meget let, fordi I skal bare gå ind på Ticketpack og skrive Minecraft Langer, eller hvad fanden det hedder, og så skrive exe version to Windows, og så bare downloade det, så bliver det downloadet med det samme, så det er meget let. Det tager lige et stykke tid. Ja, okay, men kan du bare skifte våben til et sværd eller sådan noget? Eller skal vi nakke med en hammer? Jeg nakker med en hammer. Fint. Det ser sejt ud. Og det er Thors. Den mister sådan rimelig meget. Det er nemlig Thors hammer. Den er altså værdig. Især til TNT. Døm. Dumme drager. Vi kunne også bare spawne den med hacket. Men det er i hvert fald sådan. Det skal meget det der. Sådan gør man. Så masser af levels alt sammen. Nå, men det var det for i dag. Vi ses. Hvis I en dag møder os, så er det Noah 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2 og Løje Thor inde i Minecraft. Ses.